Der er rigtig mange, der vælger at bruge plastkort til hyldeforkanter og brødskilte og den slags ting. Og det kan vi egentlig godt forstå, fordi det ser jo meget godt ud. Vi har selv lavet nogle her i den moderne sorte farve her med smarte fonde osv. Det ser jo rigtig godt ud, og heldigvis så er de også meget nemmere at lave i Foodinfo. Det gør man faktisk ligesom man skriver almindelige labels ud, så vælger man bare at skrive ud på en plastkortprinter i stedet for, hvis man nu har sådan en. Der er bare lige det problem, at det er jo ikke altid, man lige kan få kortene til at se ud, lige som man gerne vil, uden at bringe os i spil. For eksempel lige at sætte nogle små billeder ind og lave en lille sky omkring prisen, eller hvad man nu kan finde på. Det kunne man måske godt finde en nemmere måde at gøre på. Og det er så der, hvor selve udskriftsprogrammet til labelprinteren kommer ind i billedet. Den labelprinter, vi har, fås med et program, der hedder Cardpresso. Og det fungerer egentlig meget mere ligesom et helt almindeligt tegneprogram, hvor man kan sidde og trække tingene ind og gøre dem større og mindre osv., indtil tingene ser ud fuldstændig, som man gerne vil have det. Og det er jo rigtig smart. Men så har man jo så problemet, hvis man gør det på den måde, at så mangler man jo alle produktinformationerne inden for Foodinfo. Altså produktnavn og pris og varenummer og stregkodeværdi og ja, alle de der ting, som man måske gerne vil have på sit kort. Og så er det jo ligesom forfra igen, hver gang man skal lave et nyt kort, så skal man ind og sætte alle tingene ind på kortet. Men vi har fundet en måde, så vi kan få det bedste ud af to verdener, nemlig ved, at man i Foodinfo, så går man ind og ligesom eksporterer sine data til en fil, og så kan man tage den fil ind i Cardpresso bagefter, og på den måde få Cardpresso til at putte de enkelte dataelementer ind på de rigtige steder på plastkortet. Det skal vi se lige om lidt i den video, der kommer her, og det glæder jeg mig rigtig meget til at vise jer. Det er heldigvis rigtig nemt at lave den fil, man skal bruge i Cardpresso. Man bruger udskriv mange funktionaliteten, og den finder man jo op under opskrifter. Så kommer man ind i sine opskrifter, delt op efter kategorier, og så vælger man dem, som man gerne vil have skrevet ud. I vores eksempel her, der har vi tre forskellige opskrifter, som vi åbner i tre forskellige kategorier. Så er de valgt, og vi går så videre til næste step. Her er det sådan lige meget med antallet, fordi der er altid bare en af hver, og vi trykker på Download CSV-fil-knappen. Så er der downloadet en fil i ens overførsler-mappe, og den ligger lige klar til at bruge. Nu har vi så downloadet vores data til en fil, og så er det tid til at komme over i Cardpresso og lave alt det kreative arbejde og få lavet også et rigtig flot skilt. Når vi nu er over i Cardpresso, så skal vi starte med at vælge en kortstørrelse, og her vælger vi de store kort på 50x150 mm. Så skal vi sætte os i forbindelse med den fil, vi lige har lavet, og den betragter systemet her som en database. Så derfor finder vi herinde den fil, vi lige har downloadet fra Foodinfo, og så bliver den ligesom til en database. Vi laver nogle forskellige indstillinger her, blandt andet hvad for en type tegn, der ligger i. Så skal vi vælge alle de felter inde i filen, som systemet skal bruge, og det er generelt set bare revl og krat, så det er egentlig meget nemt. Man skal bare sige næste, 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 så går det. Herefter så begynder man så på det rigtig sjove og designe ens fine skilt. Så vi starter her med at skrive en tekst, og så kommer det smarte nemlig her, fordi så går vi op og siger, at i stedet for det er noget, vi inputter fra tastaturet, så henter vi det fra databasen, og vi vælger en kolonne, der hedder produktnavn. Så bliver det simpelthen sat ind fra filen i det givne felt. Og på samme måde, så kan vi gøre det her. Så hvis vi gerne vil have vores varenummer til at stå her, PLU, som der er mange, der kalder det, særligt på kasseterminaler og den slags, så skriver vi her PLU, og så skal vi lave et tekstfelt til selve nummeret, som vi jo også gerne vil have forbundet til vores database. Så det gør vi herover, vælger database, og vælger, at det er, ja, den hedder så SKU, det er det, er der også nogen, der kalder det. Så den kommer så til at stå der, og har ligeledes hentet tingene direkte fra opskriften, eller fra vores CSV-fil. Vi kan også sætte en stregkode ind. Det er måske ikke så relevant på sådan et butikskilt, men bare for at vise, at vi kan. Vi gør det samme igen, vælger, at den skal hente data fra databasen, og den skal bruge det felt, der hedder stregkodeværdi, og vupti, så ryger der en fuldstændig fin ERN13 stregkode ud der.
Det smarte ved Cardpresso er jo også blandt andet, at det er meget nemt at sætte billeder og figurer ind lige, hvor man gerne vil have dem. Så det har vi jo for eksempel her. Vi sætter lige et fint lille økomærke ind. Det skal så ikke linkes til noget i vores fil, så det tager vi direkte. Så vil vi gerne sætte prisen på, og den vil vi gerne have til at se lidt smart ud, så vi laver sådan en lille sky i baggrunden. Og så sætter vi også lige et symbol på her med nogle brød. Måske ville man have valgt noget andet til kanelsnegle, men lad nu det ligge. Så sætter vi selve prisen ind, og der skal vi jo så igen over i databasen og hente data for den. Vi udpeger vores felt, som er pris, og så kan vi se, at så kommer det lige så fint ind. Så kan vi lige sætte størrelsen lidt op, sådan at det ser godt ud, og lige drible det på plads. Og så er vi efterhånden ved at have et rigtig fint skilt med data, der er hentet direkte fra databasen. Det vi gør her, det er, at vi lige spoler de forskellige varer igennem. Nu har vi jo ligesom tre varer i vores database, de tre vi downloadede. Så kan vi lige bladre igennem for at se, hvordan de alle sammen ser ud. Og der kan vi allerede se, at der er lidt problemer her. Der kunne prisen for eksempel ikke være her, fordi den fyldte lidt mere end lige før. Så kan vi se, okay, der bliver lidt med, hvordan navnet kommer til at stå. Men det kan vi jo så fikse ved lige at venstrejustere det. Og der er forskellige andre ting, vi kan justere på, men sådan kan man sådan bladre de forskellige igennem. Det er rigtig smart. Så er der egentlig bare tilbage at skrive kortene ud, og det gør man som sædvanligt ved at gå op og vælge print, og så vælger man sin plastkortprinter her, op i listen af installerede printere, og så skal man lige fortælle, hvilke produkter fra databasen, der skal bruges, og det, der har vi så valgt alle vores tre produkter. Så vælger man lige, at det er de her lange kort, som vi har lavet skiltene på. Og så er vi egentlig klar. Vi trykker OK. Og så er det bare at vente på, at printeren den får dem smidt ud. Og her har vi dem så. Rigtig fine skilte. Lige præcis sådan, som vi har lavet dem. Og med det indhold, der kommer inden for Foodinfo. Hvis du selv gerne vil i gang med det her, så kunne du anskaffe dig en plastkortprinter. Vi har fået vores fra noget, der hedder RD Data. Adressen har vi her. Og de er rigtig gode til at både at levere printeren og også at hjælpe til med at få det hele til at virke. Så tag endelig fat i dem. Og så skal I ellers bare have rigtig god fornøjelse med både plastkortprinter og Foodinfo og det hele. Tak fordi I kiggede med.